Hej. I den her video der vil jeg lige forklare, hvordan man logger ind på GunTicket, som er Arsenal Danmarks billetsystem. Lidt senere i videoen vil jeg også forklare, hvordan man ændrer sit kodeord, og hvad man skal gøre, hvis man har glemt det. Vi starter med at gå ind på Arsenal Danmarks hjemmeside, som er arsenal.dk. Oppe i den øverste bjælke er der et link til GunTicket. Man kommer ind til login-siden, og hvor man indtaster sit medlemsnummer samt sit kodeord. Ens medlemsnummer, det har man fået en velkomstmail fra Arsenal Danmark, da den blev oprettet. Er man medlem af lidt ældre dato, så har man det også på et af sit medlemskort, som man har fået tilsendt af Arsenal Danmark. Er det første gang, man logger ind på GunTicket, er et kodeord ens fornavn med stort begyndelsesbogstav. Nu prøver vi lige at logge ind. Og sådan ser forsiden ud. Vil man gerne ændre sit kodeord, så går man ind på min side og min profil. Og hernede i bunden, eller langt nede i hvert fald, så kan man trykke på ny adgangskode. Skrive den gamle adgangskode og den nye adgangskode 2 gange. Og ens kode er nu blevet opdateret, det står også hernede. Hvis vi lige prøver at logge ud og se hvad der sker, hvis man taster et forkert kodeord ind, så skulle det gerne komme en besked om at login er fejlet. Det er forkert login. Det kan være at man har glemt sit adgangskode. Man trykker på klik her hvis du har glemt din kode. Man indtaster sit medlemsnummer øverst, og man indtaster de 4 cifre der er til venstre i det andet felt. Der kommer en besked om en mail er blevet sendt. Man går ind i sin mailindbakke, hvor der ret hurtigt kommer en e-mail fra Arsenal Danmark. Man får et midlertidigt kodeord, eller et nyt kodeord, som man så kan bruge til at logge ind. Vi trykker tilbage, trykker medlemsnummer, jeg har copy-pastet de 5 cifre der er kommet, og logger ind. Og så virker det igen, og så kan man selvfølgelig ændre kodeordet til noget, man lidt nemmere kan huske. Det var det for den her gang.